Sin hoved. Nå, vi er i hvert fald nu. Men ja, det gik jo ud fra... Strømmen gik jo ud, så det her, det er en part 2. Part 20. Strømmen gik ud. Jeg ved ikke, hvem tur det er. Jeg trækkede den der. Nej, hvem trækkede? Det var mig, der trækkede den. Så er det dig. Og altså, det kan godt være, at vi har glemt at weight andre ting. Jeg kan ikke helt huske det. Men den her tror vi i hvert fald ikke lige, vi har weightet. I hvert fald ikke lige, hvad vi kan huske. Jeg giver Men den et. Ja, giver den også et. Det er M&M's popcorn. Dem har jeg også fået mig rigtig meget til. Og det, jeg skal lige have noget mere. Så lige det. Så godt. Det bliver lidt mærkeligt. Ja, det gør det faktisk. Se det. Hvor er de her? Det er jo helt smeltet. Jeg skal heller ikke være inde i kødet. Okay. 3, 2, 1. Helt bløde. Jeg tror, når de frosne, så er de bedre. Jeg giver den 6. Jeg giver den 5 lige nu, tror jeg. Men når de er friske, så tror jeg vil give den 6-7 stykker. Ja. Og så er dig. De her. Ej, så kan man se her, man ved ikke, hvad for en man trækker. Så kan man se her om, hvad for nogle smage der er. Og så der er strawberry, cola. Altså vandmelon, jordbær, appelsin. Blackberry, mango, vanilje, peach, pære, creme, vanilje og cola, blåbær og citron, pina colada, kender I det? Det er sådan nogle kirsebær, grøn æble og tutti frutti og hvad hedder det nu? Ananas, hold op. Ja. Jeg tror, det var alle dem. Ja. We gonna taste it now because I don't know. Jeg kan ikke... Skal jeg åbne? Og nu har jeg min iPad. Nej, og vi trækker, vi må ikke. Så vi må ikke se. Jeg trækkede... Ja, jeg har ikke set den endnu. Eller, 3, 2, 1. Ej, du skal ikke spise den nu. Og vi så lige... Jeg fik kirsebær. Jeg fik jordbær. 3, 2, 1. Tyk mere i. Jeg tror det. Det var lige... Mærkelig smag. Skal vi trække en til? Ja. Ja. 2, 1. Jeg fik... Du fik... Jordbær. Du fik jordbær. Du fik... grøn æble. 3, 2, 1. Dem skal jeg ikke have med. Jeg giver dem... Det er meget sjovt. 6. Jeg tror også, jeg giver dem 5-6 stykker. Okay. Jeg giver en 6. Nej. Hold op. Hold nu mere det her. Ikke det er jelly. Nej. Ja. Der kom mere af det her, Brenda. Vi havde også en med jordbærsmag. Jeg glæder mig. Nej. Ej, nu skal vi have hjælp til at åbne den igen. Hvad er det? Nu gider jeg kraftigt ikke på det her. Kan man ikke bare åbne sådan her med en kniv rundt om? Sikkert, men jeg ved ikke, hvordan Nej, jeg gør det bare. Okay, og jeg tror, jeg brækker mig det der jelly. Det var det. Jeg
kan godt lige smage. Jeg tror, det er det her, der var pina colada. Skal jeg lige se? Nej, det var det ikke. Jeg kan ikke lige se, hvad det var. Det var peach. Jeg prøver lige at smage den her peach. Hvad er det? Peach. Nå, er det bælge? Og Prøv lige. jeg vil godt have det ud. Bare syng det. Bare syng det. Ja. Skal ikke til. Hvad er det? Okay, kan vi ikke bare smage det med det samme? Jo. Tag en ske. Hvor er vores skeer? Min er her. Min her. Jeg smager bare her. Okay, hallo, jeg prøver lige at smage uden de der klumper. Ej, det smager bare af helvede sæt. Ja, helvede sæt. Prøv uden klumper. Nej. Nej, jeg kan ikke lide det. Det gjorde ikke engang smag. Hvor er dig? Jeg waiter det. Jeg waiter den det. her et igen. Måske et. Ja. Den her. Ja. Jeg tager en blå. Hvis jeg kan få en. De blå er med sådan lobbyer. Den her. Ja, jeg tror, ja. Okay, hvad? Hold her. Giver den en 6'er. 6-7'er. Næste. Hej. Okay. Jeg har lige en til af dem her. Er du klar? Åbner du? Hvis vi kan. Det gør ondt, det der. Ej, det er åbnede du den? Nej. Hvordan åbnede du? Jeg bidt i den. Jamen, så får se, når jeg bider i den. Hallo. Kan I huske det her? Nej. Er det kridt? Jeg skal tro den. Jeg skal ikke have bid. Jeg spiser bare herfra. 1, 2, Lækkert. Er der noget inde i? Ja. Fire 5'er. Og det giver... Ej. Undskyld mit ansigt. Jeg giver det 7'er. Ej, måske 8'er. Silje. Jeg føler ikke samme smag til et andet. Oj. Silje. Det her er en iste med raspberry, blueberry. Er det ikke det samme? Nej. Raspberry, Det blueberry. er hindbær. Det er hindbær og blåbær. Nå ja.
Gaffel. Jeg har en lang nagel, så jeg kan ikke. Nej, jeg vil dufte. Ej. Det dufter lige. Ej. Hvorfor hældte jeg så meget op? Kom nu. Jeg ser lige, hvad vi har tilbage. Okay. Vi har ikke 3 ting. 3 ting. Og det er ulækre ting. Ja. Eller, vi har... Ej, hvorfor? Der står i vejen. Ligesom pus. Har I set vores... Husk at se vores video. I Malke. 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 Vi lavede også en i Frankrig. Vi har bare lagt den op. Vi har bare ikke lagt den op. Fordi min storebror var. Aha. Ja. Ej. Jeg vil ikke have det, men jeg bliver nødt. 5 tror jeg nok. 4. Ja, 5-4. Jeg skal have den her. Er du fuld? Nej, jeg tror ikke. Jeg vil gerne det. Okay, så sådan her. Det er sådan en med pistache. Må jeg lige se, hvad den hedder? Nej, for helvede. Dubai Guff. Nej. Det står der sgu da. Ja. Crispy og creamy. Kakao palpus. Ja, okay, hvis det er det Den er rigtige. smeltet. Hvis det er det rigtige Dubai chocolate, så har jeg smagt det. Jeg har smagt det. Det tror jeg. Siger man lige undskyld ikke? Ej, det er ulækkert. Men det var bare på grund af, at det var det der. Nej, så spil. Ja, min far står bare der og kigger på bullen. Faktisk. Jeg tror, jeg giver det en 6'er. Far, vi filmer. Vi optager lige. Det er dig. Mig tager træk. Det smager faktisk godt. Jeg giver den en 6, tror jeg. Her. Jeg vil ikke engang give. 7'er. Ja. Far, vil du hente en serviet? Er det mig? Ja. Er det? Ja. Nå, jeg kan mærke, hvad det er. Nej, jeg vil ikke heller. Samler den op med fædrene? Nej. Ej, det gjorde hun ikke. Slap af. Far, jeg spurgte dig om noget. Nej, jeg skal ikke. Hvorfor? Hvad skal du have? Serviet? Nej, det vil du gerne være. Baby. Ja, der er nogen, der kan sige. Baby. Den i Malaga var ret pinlig. Ja, Jeg kunne godt det tog tage også foran. Andy, vil du have åbnet den her? Hov, der er også dernede. Det er toilet. Vil du have noget? Ja. Nej. Der er nogen, der er skidt på Det er Silje. Ej, Har du fået for meget sukker? ej. Silje her. Ej, det er dig. Det der jelly. Hvordan var det? Der er Det hovedpine. var... vi gav den en etter. Er det godt eller skidt? Det er dårligt. Det er dårligt. Oh my god. Ja, prøv at se, det ligner sådan noget finstang med kokos. Okay, nej. Tag et stykke over. Tag et stykke. Det er den der, det er den der, det er den, Den tager du. det er den der is der. Jeg skal have den lige til. Nå, Det smager bare af kokos. Ja, til at... hvad lige? Ja. Og jeg spildte far. Ja, det ser stadigvæk lidt ud. Han ser lige nogle timer, så vil han komme igen i morgen tidlig.
Var der ved at tage rundt? Nå ja, det skal herop i. Mig, som flytter det på gulvet. Der gav nok lidt bag. Det var stumt. Ej, det er bare et uheld. Det skal vi ikke have med. Nå, vi har kun én ting tilbage. Det var noget, vores storebrødre fandt. Ja, det har vores storebrødre valgt. Nej. Nå, jo, der er. Tada! Silje siger, det ser lækkert ud. Nej. Det synes jeg ikke. Det er sådan... Ikke mere. Nej, det ligner sådan noget budding derinde i. Vi har chokolade med det her. Nu kommer Bastian. Bastian. Ja. Ja. Det er på grund af min iPad skulle lige oplade. Så den gik ud, og så skulle den oplade. Vi kan lægge over her. Der er en til. Her. Er det peanut butter? Det er peanut butter derinde. 3, 2, 1. Jeg har den klar. Jeg gider bare ikke at have det. Egentlig. Fire, tror jeg. 64 stykker. Check. 64 stykker, tror jeg. Check. Er det sure eller noget? Nej. Nej. Så er det ikke. Nå. Nå, nu skal vi bare rute det her op. Nå, vi laver en roomtur i næste video. Nej. Jo, næste video. Nej. Næste video. I næste video. Nej. Hej. Jo. Bye.